I nyhederne bringes ofte historier om og billeder fra forskellige demonstrationer og andre lignende hændelser i forbindelse med social uro. Vi hører typisk om uroligheder i Spanien, Ukraine eller lignende, men i Danmark er der også adskillige eksempler på uroligheder i form af demonstrationer. Fælles for flere af disse er, at de i en eller anden form omhandler en generel utilfredshed med lovforslag, som for eksempel i Danmark med de mange optøjer mod SU-reformen. Vores teori er, at der altid vil herske offentlig utilfredshed i en vis grad, men at det er muligt at mindske den. Førnævnte tyder på, at der mangler en linje fra borgere og politikere, og at distanceringen herimellem simpelthen er for stor. Der bør tages et initiativ til at skabe den vigtige, erfaringsmæssige og empatiske dialog og hotline mellem borgere, i den grad også marginaliserede, og elitepolitikere. Dette i kampen mod teknokrati, djøfisering og ulighed. Brydes denne barriere og holdes denne dialog intakt, vil solidariteten og tilliden borgere og politikere imellem kunne øges. Herved vil forskelligartede optøjer og erklæringer af utilfredshed i forbindelse med lovændringer og lignende nemmere kunne undgås i håbet om en mere harmonisk samfundsstruktur og magtbalance. Vores forslag til en løsning på dette problem er et uddannende forløb for nuværende og kommende folketingspolitikere, som vi har kaldt Kend din borger. Konceptet er at forsøge at skabe et tættere bånd politikere og borgere imellem, ved at politikerne både i virkeligheden og via sociale medier skal stå mere eller mindre ansigt til ansigt med udfordringer, der optræder i en ganske almindelig danskers hverdag. Der skal være en markant diversitet mellem de borgere, hvortil båndet skal knyttes, og de skal fungere som repræsentanter for etnisk såvel som socioøkonomisk forskellighed. Det tænkte forløb er delt i to. Det ene er et grundlæggende forløb for kommende folketingspolitikere, altså politikere, der kommer ind i Folketinget efter et folketingsvalg, hvor deres respektive parti for eksempel har fået flere mandater end før valget, samt udvalgte folketingspolitikere, der intet ordførerskab har. Det andet forløb vil være relevant for nuværende folketingspolitikere, der foretager besøg steder, der er relevant for det ordførerskab, de måtte have. For eksempel at en udlænding- eller integrationsordfører kommer til asylcentre eller ghettoområder med mange beboere af anden etnisk herkomst. Det første omtalte grundlæggende forløb er tænkt til at vare ultimo 3 uger og indebærer følgende: virksomhedsbesøg hos både nye opstartede små som store innovative virksomheder og fabrikker med lønmodtagere, der ikke nødvendigvis tilhører de højere socialklasser med mere. Besøg på uddannelsesinstitutioner, skoler, gymnasier, erhvervsuddannelser, universiteter med mere, der ligger i områder, der rummer forskellige sociale klasser. Besøg hos udvalgte repræsentanter fra forskellige socialklasser og følge deres hverdag. For eksempel en overklasserepræsentant i et rigt boligområde versus middelklasserepræsentant i parcelhus versus underklasserepræsentant bosat i et ghettoområde eller lignende. Forløbet opdateres naturligvis løbende i forhold til relevante konflikter i samfundet og lignende. Ligeledes skal disse så vidt muligt foregå i så anonym grad som muligt, så et poleret og måske misvisende indtryk af f.eks. en virksomhed undgås. Denne anonymitet indebærer, at det vil foregå uden af mediernes søgelys. Ved vores forslag er der naturligvis både fordele, ulemper og konsekvenser på både kort og lang sigt. Vi har adspurgt folketingspolitikere fra forskellige partier, hvorvidt de fandt vores nævnte problemstilling relevant og løsningsforslag realiserbart. Her er et par udvalgte kommentarer fra de svar, vi fik. Det radikale Venstres medie-, forsvars-, demokrati- og socialpolitisk ordfører, Zenia Stampe, udtaler, at vælgerne gider jo ikke stemme på folk, der isolerer sig i et glastårn. Samtidig mener hun, at der er et stærkt incitament til at gribe ind i denne problematik, og det i stort omfang bør opdeles i forhold til ordførerskab. Enhedslistens politiske ordfører, Johanne Schmidt-Nielsen, udtaler, at det vigtigste i forhold til at sørge for, at Folketinget reelt afspejler befolkningen, er at sikre, at vi får valgt politikere ind i Folketinget, der har andre erfaringer end universitetet. Dansk Folkepartis sundheds- og psykiatriordfører er selv i gang med sit projekt Prøv mit arbejde, hvor hun blandt andet arbejder en dag i Netto og følger en flexjobber, og påpeger vigtigheden af ved anonymiteten under projektet. Hun mener ikke, at det
kan udføres så firkantet, som vi foreslår. Det er dog det, vi ser som innovativt i vores projekt, at forløbet nemlig er så struktureret, som det er. Vi har overvejet, at forløbet blandt andet vil kunne mislykkes, hvis det udføres på for maskinel vis, hvor projektets alvorlighed bliver taget for givet. Dog vil det kunne medføre en økonomisk fordel i det økonomiske byrde, blandt andet i forhold til urolighedsproblemet, penge, der bruges på indsatsledere og lignende, vil kunne undgås. Modsat vil den økonomiske byrde, der vil kunne opstå i forbindelse med projektet, kunne forårsage nedprioritering af partiernes kampagnestof såsom plakater, så borgerne ikke vil kunne vide, hvem de har mulighed for at stemme på. Overordnet set mener vi, at vores ovennævnte projekt, Kend din borger, skal udleves, da det vil være et godt spark i gang til at samle borgere og politikere og modarbejde teknokrati og djøfisering. Solidariteten borgere og politikere imellem øges og vil skabe et mere åbent og oplyst politisk liv i Danmark. I håb om en effektivisering af politikernes repræsentation af borgerne i et stadigvæk repræsentativt demokratisk samfund, vil dette være et gennemarbejdet og klart stadig udvidelsesmuligt projekt.